User joined your channel. Hvad fanden? Foregår der her? Ingenting. Foregår ingenting. Hvorfor tager I våben for mig? Hvorfor har I et våben frem? Hvorfor har I våben fremme? Det vi hørte, der var en stor forsamling af mennesker op, og vi skulle lige finde ud af, hvad der foregår lige så. User left Du kan your da se, vi kun er 2 mennesker, altså. Vi er kun 2. Okay, det der er ikke Skal der være med at løbe nogle steder? Jeg løber ikke nogen steder, du kan se, jeg står i min truck. Altså, hvad? Du bliver mig ikke om blive stående. Lad mig stå og opdække noget. Jeg skal kraftigt godt snakke med din chef. Det er fint, så lige hænderne over hovedet her. Hvorfor skal jeg tage hænderne over hovedet? Jeg gider ikke hænderne over hovedet. Du venter bare. Hvorfor skal jeg tage hænderne over hovedet? Hænderne over hovedet, lige nu. Ja, Nu, bare ved at eller du aflevere. bliver tasset. Hvorfor skal jeg blive taset? I kommer frem 5 gutter, I har ikke noget på mig. Og nu skyder du mig med taser. Nå, men også. Jo, Det gør jeg. du kan også få så fat i en sådan og vender ham om og så. Nej. User was moved out of Lad your os lige få channel. en sikring hele vejen rundt her. I siger der er mange mennesker, og så du siger i undrer der var mange mennesker. Og nu siger jeg, at jeg prøver at løbe væk. Vi ved, der var en stor mennesker op, og det kan godt være mange af de kørt, fordi vi kommer herop, så vi stadigvæk Men er vi enige om, du sagde, at jeg ikke skulle løbe væk? Jeg løber hen til min truck. Prøv lige her. Jeg er enige om, du sagde... Vi står og taler til dig, så skal du ikke stå nu. Nej, men jeg løber da bare hen til min truck. Jeg skal da udføre mit arbejde. Joined your Fuldstændig channel. ligegyldigt. Du skal Fuldstændig ligegyldigt. Ja, okay, det er godt, du. Det er godt, du. I og med, at du ikke vil snakke for os, og du virker til, at du er rimelig... Ja, jeg vil gerne snakke med jer, men du står bare og lyver. Du står og siger, at jeg prøver at flygte anklager for noget, jeg ikke har gjort. User Det synes jeg er... taler med dig, ikke? Prøv at- User Vi joined står your her og taler channel. med dig, ikke også? Jamen, så sig hvad... Rolig, ikke også? Jeg er helt rolig. Jeg forstår bare, jeg synes bare ikke, du skal stå og lyve. Over til den lastbil derovre, ikke også? Mm. Det er også brug for at gemme sig, brug for at væk stedet. Men du sagde ikke, vi skulle blive stående. Du stod og snakkede med ham der derhenne. Ja, Få lige noget i det på den her derovre. I og med, han... Jamen, I kan Hvad her, der er en grund til, at du løber sort ud, synes Han jeg. kan ikke komme tak skal du have. Jo, Mike Pedersen. Jeg har ikke kørt med last. Ja. Arbejde fremme med, der står det her. Kan du fortælle mig, hvad I laver her? Jeg var i gang med at aflevere nogle kasser med min bil. Siger Og du? så skal jeg aflevere, User jeg vil left your aflevere channel. de sidste kasser. Jeg har lige afleveret dem derovre. Jo, katter. Men, Og jeg er på vej ned. I må jo ikke bare sætte en civil i håndjern. I har ikke engang noget på mig. Så jeg har lidt Du var på vej væk, altså vi Jeg var ikke på vej væk. Oh my god, jeg kan ikke flygte i en lastbil, mand. Altså. Hvad flygter man så i? Nej, men hvis jeg gad at flygte, kunne jeg da gået ind i den. Altså, hvad... Men du var bare nødt, derfor tager vi dig. I må Ja, have du kan bare fortsat god vente dag. i køretøjet. Yes, du har fortsat god dag. Nå, men ham der tjekker vi i hovedet røv i, at han opfører sig på den måde der. Så det har vi så. Og for, okay, for det første, inden du gør noget, så vil jeg gerne have et navn på dig. truck dernede, og så er der en varme. Dig med det der police. Rettighederne, Dig med det police, jeg vil gerne have det navn. Jeg vil meget gerne snakke for mine fætter ind i politiet, så jeg vil meget gerne snakke med dig. fint. Jeg er Pam Lowe. Jeg er politikommissær. Hallo, okay, så har jeg. Fint, så skal jeg snakke. Han blev sigtet for ikke at følge politiets anvisninger, og Okay, det bliver godt at snakke med min fætter. køretøjet, og hvad der er i. Det bliver godt at snakke med min fætter. Jeg glæder mig. Det var jo klokken den er 5:05, og du er anholdt og sigtet for at du ikke efter hvad politiet siger. Alt hvad du siger kan blive brugt mod dig i en eventuel retssag. Du har pligt til at udtale til politiet. Ham står vi og taler med nu. Du har ret til en advokat, men hvis den pågældende ikke er til rådighed, eller du ikke har en, så Er der kan en vi ikke knap? hvis det tager for. Forstår du dine rettigheder? Ja. Jeg glæder mig bare til at komme i gang. Det er fint, når jeg bliver taget og kommer hvad jeg får en bøde. Jeg er ligeglad. Jeg skal snakke med om der Pam Lowe. Det er stensikkert. Jeg er fuldstændig ude af, hvad om jeg kommer i fængsel. I kan bare... Ja, tjek lige blad på køretøjet. Hvad var hans nummer? Eller hvad var hans navn? Jeg har ikke fået navn på, jeg har ikke tjekket ham dog. Kan vi få ind til det, så tjekker jeg. Det er bare Thomas Parks. Tasken. I tasken. Thomas Parks. User in your channel timed out. Som jeg sagde. Ja, modtaget. Hvorfor blev du så ophidset? Fordi at du står og lyver med, at jeg står og siger, det er fint, at kommer op og spørger, men jeg har aldrig nogensinde flygtet. Og du står og siger, at du har... Jeg taler til dig, ikke også? Og så lige Du pludselig... står og snakker om den anden. Du er væk. Du lyver sammen, du snakker med den anden. Jeg står bare og udfører mit arbejde. Begge to. Jamen, jeg udfører også mit arbejde. Ja, men så er der ingen grund til, og så tager du mig i håndjern. Det Jeg følte ikke min anvisning. er langt over mine grænser, og det... Du fulgte ikke mine anvisninger, så... Jamen det er løgn med det der. Det er jo nemlig løgn det der, fordi det er godt, jeg har mit GoPro. From your channel.
hvor du aldrig nogensinde har sagt det der, men, og du også har sigtet mig for at flygte fra